kroner. Nu er det på tilbud 149. Så jeg ved ikke. Fanden. Det her laks. Arnold arbejder i det her firma, der laver den her laks. Nej, hvad? Jo, det er Bakkafrost. Og jeg elsker den her laks. Jeg elsker laks. Jeg kunne svømme i laks. Men fuck, det er dyrt. Okay, så den normale pris for den her laks, det her er færøsk forresten, det er færøsk. Den normale pris er 70 kroner. 70. Det her er i FK, butikken FK på Færøerne, FK. Og nu er det på tilbud for 59. Så. Der er ikke så meget andet, altså. Men I har ikke kommenteret særlig meget, så det lyder ikke til, at det er. Nå, men nu har vi et tilbudblad på ting. Okay. Husk at kommentere, hvis der er forskel. Her har vi et grydsæt med 8 deler, tror jeg. 8 deler. Det forstår jeg ikke lige. Det står nu. Holy shit. Okay. Så der står grydsæt 8 deler. Tilbud 999,95. Normal pris er 2.999,95 øre. Eller 95. Men det er 8 deler. Altså, så jeg ved ikke, om det betyder, at der er 8 gryder. Fordi der står 8 deler, og det betyder 8 deler. Så jeg ved ikke, om det betyder, at der er 8 gryder, eller hvad. Men det står her. 2.999 grydesæt 8 deler. What the fuck? Jeg viser jer efter. Nu har jeg mest lyst til at læse. Okay. Så har vi en brusmaskine. De der brusting. Du ved, man kan lave sit eget sodavand. Ved du, hvad jeg mener, Pelle? Og Christina? Og Sille, hvis du er her. De der brusmaskiner. Man kan lave sodavand. Og sådan noget. Sig lige ja, hvis I ved, hvad jeg mener. Jeg kender dem, okay. Tilbud 899,95. Normal pris 1799,95. Velkommen tilbage, sommerfugle. Jeg fortæller priser på tingester. Vi prøver at høre, om der er stor forskel på Danmark og Færøernes priser. Så det var brugsmaskinens pris. Den rigtige pris var 1799,95. Okay. Så har vi tapas-sæt. Tilbud 279,95. Normal pris 399,95. Det var et tapas-sæt. Sæt med tapas. Jeg ved ikke rigtig, hvordan man udtaler det. Det må I lige undskylde. Knivsæt. Et sæt med 3 knive. Tilbud 389,95. Normale pris er 1299,95. Et 3 knive. Knivsæt.
Jo, tak. Okay, der er ingen, der reagerer endnu, så jeg tænker, vi går længere ind. Hej Sissel, vi læser priser op. Jeg fortæller, hvad ting koster på Færøerne, så får folk enten i chok, eller de siger ingenting, fordi priserne er måske det samme i Danmark. Okay. Kender I mærket Georg Jensen? Okay. København bestik. 16 dele. København bestik. Tilbud 1299,95. Normal pris 1799,95. Det er billigt for Georg Jensen. Okay. Nu prøver vi bare at høre. Ved I, hvad en termokande er? Eller hedder det noget andet på dansk? Vi kalder det termokanner. En kande. Ligesom de der... I ved, hvad en kande er, ikke? Det der, man har te eller kaffe i. Det står 600 kroner her. Ja, termokande. Okay, så 1 liter. 600 kroner. Hold da kæft. Nå, men nok om det. Nu er vi kommet til termokande på Færøerne. Den er på tilbud 1299,95. Normal pris er 1799,95. Der er ikke noget, vi kan rigtig flippe ud over. Okay, it gets worse. Okay. Nu har vi pander. Vi har en pande til at lave æg eller flæsk. Okay. 20 cm. 100 kroner. Normal pris 1900. Nej, undskyld, ikke 1900. Sorry. Det var mig. Nej, det var mig. 20 cm, 100 kroner tilbud. Normale pris er 199,95. Det er helt i orden. Christina, god bedring med hunden. 28 cm tilbud 199,95. 30 cm 249,95. Okay, der er ikke nogen, der kommenterer på det. Hvad ellers har vi her, som I måske kunne få chok over? Vi har en kaffemaskine her. En kaffemaskine. Tilbud 799,95. Normal pris 1799,95. Det lyder billigt. Okay. Det var en kaffemaskine. What the fuck? Okay, jeg ved ikke rigtig, hvad det her betyder, men der står her EL. Måske ligesom elbiler. Der står EL, salt og peber. EL. Det forstår jeg ikke rigtig, hvad det betyder. EL. At de har batterier, eller hvad? Hvad betyder det? EL. El, salt og peber. EL. Altså betyder det, at de har batterier i?
Okay. Men der står i hvert fald, at det koster 1199,95. Så hvad? 1199? Jeg ved ikke, om jeg siger det rigtigt. Jeg er ikke så god til dansk. Men den normale pris er 1699,95. Fuck, det er dyrt. De er også smarte, ja. Hvad fuck er det her? Hvad er det her? Sauce White? 1200 W, 1200 W. Hvad fuck er det her? What is it? Something that does the temperatures? Sous vide? What is this? Vi hopper den om. Jeg ved ikke rigtig, hvad det der er. Så har vi en blender til at lave milkshake. Den er på tilbud for 1699,95. Men den normale pris er 2499,95. Det er faktisk sindssygt, fordi mig og Arno købte engang en blender på Færøerne for 599. Så det der, det er sindssygt det der. Godt at vi ikke købte den blender. Den blender vi købte, den var 500 kroner. Vi er snart kommet til enden. Jeg tror ikke, der er så meget andet. Vi kan få et flip over. What the fuck? Hallo Palle? Kan du huske, vi snakkede om grydesæt 8 dele lige før? Okay, this makes no sense. Okay, så der står grydesæt 8 dele. Normalt koster det 999,95, men normale pris er 2999,95. Så kigger jeg her. What the fuck? Det her er også et grydesæt med 5 dele. 5 dele. Her står der, normal pris er 939,95. Normal pris er 3099,95. What? How does that make sense? Hvordan giver det mening? How does that actually make sense? Det forstår jeg ikke. Nej. Det med 8 dele var billigere. What the fuck? Det giver slet ikke nogen mening. Sissel, er du der stadig? Altså, jeg ved slet ikke, hvad forskellen er. Det giver slet ikke mening overhovedet. Sissel, det her giver slet ikke mening. Lige før, der fortalte jeg Pelle, at vi kigger her, og der er grydesæt med 8 dele. Og normalpris er 999,95. Og normalpris er 2099,95. Ja? Okay, ja. Og så kommer jeg herind, og nu kan jeg se et andet grydesæt med 5 dele. 5 dele. Mindre end 8 dele. 5 dele. Normalpris 939,95. Og det koster normalt 3099,95. 3099. Der står ikke noget mærke på det overhovedet. Der står ikke noget mærke på nogen anden.
Never mind. Okay, det første har et mærke. Det kan jeg se nu. Men det er stadig mærkeligt, synes jeg. Det er stadig mærkeligt. Jeg er ligeglad med, om det har et andet mærke, navn eller hvad. Det synes jeg stadig er mærkeligt. Okay. Så læser jeg det her. Nej, det her, som har et mærke, det hedder Pillevuit France La Porcelaine de Puys 1818. Jeg har aldrig hørt om det mærke. Og det her, som er dyre her, der har 5 dele, det har ikke noget mærke overhovedet. Det var sgu da mærkeligt. Så skulle man tro, at den, som havde... Nej, men det giver stadig ikke nogen mening. Så havde jeg hellere vil have den, som havde mærke, var dyre. Hvad? Er der kun mig, der tænker det? Fordi man plejer at sige... the big brands, they are expensive, like Gucci and Chanel og alt det der, ikke? Ja, så derfor havde jeg forventet, at hvis jeg så nogle gryder, der havde et bestemt mærke, så havde jeg selvfølgelig sat dem til at være dyre. Især hvis der er 8 dele. 8. Den der dyre, der har kun 5 dele, og det er ikke engang noget mærke. Det er sgu da mærkeligt noget. Det synes jeg er meget mærkeligt. Nå, men det... Emendo opladelig. Undskyld, jeg er ikke så god til at udtale de fleste danske ord endnu. Jeg er stadig i gang med at lære. Emendo opladelig lampe. Med messing eller chrome. 1199. Jeg er ikke så god til at sige de der høje tal. 11.100. Nej, ikke 11.000. Sorry. 1199,95. Normal pris er 1699,95. Så er der ikke rigtig noget andet her. Der er ikke rigtig noget andet. Men jeg er stadig forvirret over de der gryder der. Jeg er stadig forvirret. Okay, hvis der er andre, der er forvirret, send en gave lige nu. Hvis der er andre, der ser med, der er forvirret over de der gryder, ligesom mig og Palle, send en gave nu. Palle sender sgu selv gave. Palle, vi er allerede forvirret. Jeg mente dem, der så med. Skal jeg tænde for kommentarerne? Måske nogen har noget. Jeg ved ikke. Jeg gider ikke negative mennesker. Men det kunne være, der var nogen, der havde svar. Men jeg magter ikke alt det der fede halløj. Okay, lad os lave en aftale. Hvis I har svaret på de her gryder, så skal I give det her goal. Jeg gør det billigt for jer. Jeg skal gøre det billigt for jer. Hvis I har et svar om de her gryder, mig og Pelle har ligget og snakket om nu, så skal I sende det her. Så åbner jeg for kommentarerne igen. Det bliver ikke dyrt, bare roligt. Jeg skal gøre det nemt. Så skal I sende den her. Jeg kan virkelig godt lide den her. Hvis I har et svar om gryderne, mig og Palle snakker om, send the gift goal. Så åbner jeg for kommentaren. Hvis I har et svar, kun hvis I har et svar. Fordi mig og Palle, vi er meget forvirret.
Det er sindssygt forvirrende. Og hvis der er nye mennesker, der er kommet ind, så skal vi fortælle jer, hvad vi er forvirret over. Nej, sommerfugl... Ja. Det her, der har 8 dele. Der står mærket her. Der står mærket. Der står mærket. Ja, der står mærket. Her er 8 dele. 8. Der står mærket. Det står på alle de her tingester. Der står mærket øverst. Men da du kommer til de der gryder med 5 dele, der er intet mærke overhovedet. Og der er 5 dele. Kig øverst på siden. Så alt det der er Eva Solo. Okay, det havde jeg godt nok ikke set. Okay, så det havde jeg faktisk ikke lagt mærke til. Nu tror jeg, at vi forstår lidt mere. Men det var bare stadig lidt forvirrende, fordi det gav bare ikke nogen mening, at det, som havde flest dele, var billigere. Det var bare simpelthen så forvirrende. Men tak, fordi du forklarede, sommerfugl. Så tror jeg ikke rigtigt, der er noget andet, vi kan få chok over. Jeg har en anden telefon her. Okay, jeg har måske noget. Hvis vi kan tage til Brugsen, der hvor man køber alkohol. Jeg har nogle gange kigget på prisforskellene i Bilka og i vores alkoholbutik. Og jeg synes, det er helt vildt. Okay, så jeg skriver Bilka her, ikke? Bilka.dk. Der kan man jo finde de forskellige alkoholdrinks, ikke? Men så slap vi fra at tænde for kommentarerne. Det skulle lidt sjovt, fordi der var heller ikke nogen, jeg tror ikke, der er nogen, der forstod, fordi vi sagde, at hvis der var nogen, der forstod, så skulle de sende det der. Og der var ingen, der gjorde det, så vi slap faktisk fra at tænde kommentarerne, takket være dig, sommerfugl. Okay, så skriver jeg Captain Morgan. Okay, og det rom, min mor køber, det er den mørke. Min mor elsker den her. I Bilka, så står det 169,95. Det er 170. Ja, okay. Er I med? I er med. Så tager vi til Rusen på Færøerne. Er du klar? Er du klar? Jeg tror ikke, du er klar. Jeg tror slet ikke, du er klar. Jeg tror slet overhovedet ikke, du er klar. Jeg tror, du skal holde fast. Du skal virkelig holde fast. Du skal virkelig holde fast. Okay, så det der Captain Morgan, det hedder minus 40 plus. Hvorfor står der minus? Nej, det er det samme, som står her på Rosen. Siger det lige en gang til. Bilka 170. Så kommer du til Rosen på Færøerne. Det er spejlvendt.
Kan du se, hvad der står? Hvis jeg flipper I can mirror your video. Det er Bilka-prisen. Det koster på færgen. 288. Kan du nu forstå, hvorfor folk plejer mest at købe fra Danmark? Jack Daniels. Jack Daniels. Så tager vi til Bilka. Jack Daniels. $169 står der også her på Bilka. Nej, vent lige. Jo, 169 står der på Bilka. Det står der på Bilka. Så 169 i Bilka. Og så tager vi til Færøerne. Jack Daniels. Jack Daniels. Så ja, det er meget dyrt herovre. Vi må lave her. Eller hvis jeg ved, at jeg får besøg, så plejer jeg altid at købe ind. Altså, jeg havde besøg af ekskærester, og der havde jeg allerede købt ind, fordi jeg var forberedt på, at de skulle komme. Så det, som jeg ejede inde, var sodavand og chips og dip, og jeg plejer altid at gøre klart. Så det skal mine gæster slet ikke tænke på. You are visiting the party animal. I'm the one who gets ready. I'm the one who gets everything ready. Det skal gæsterne slet ikke tænke på. Jeg er den, der altid står for at købe ting inden, fordi jeg ved, at folk de kommer på besøg. I hvert fald for et andet land, du ved. Når det kommer til mig og Arnold, så han har sine egne penge, så. Men når det kommer til folk, der besøger mig fra andre lande, så skal de fandme ikke tænke på. Men nu har jeg engang oplevet, at der var en dreng, der skulle besøge mig fra Danmark, og han spurgte mig, om han skulle købe mig noget fra alkoholbutikken. Han kom med færgen, og han spurgte, om der var noget, jeg var interesseret i, som vi ikke havde på færgene. Det var faktisk mega fedt. Han købte 2 flasker med til færgene. Han kom med færgen. Han købte 2 flasker for mig i alkoholbutikken, som vi ikke havde i Danmark. Det var faktisk sjovt. Det kunne jeg godt tænke mig igen. Det var sjovt. Men ellers, når det kommer til at købe ind her, og jeg får gæster, så er det mig, der står for det hele. Fordi jeg ved, hvor dyrt det er, og jeg ved, at danskerne de bliver lidt overrasket og tænker, hold da kæft. Men vi er vant til priserne heroppe, så det er ikke så stor chok for jer. Nej, også. Ja. Har I fulgt med på Facebook? Fedt, mand! Det er jeg glad for. Der er også mange, der siger, at de har, men der er ikke nogen af dem, der beviser det med subscribe eller gaver. Eller de siger det bare. Det er tom snak, du ved. Det er det fleste, desværre. Hvem er du, Mimi? Jeg er sindssygt forvirret. Jeg er nysgerrig. Du bliver nødt til at skrive til mig, PB, hvem du er. Jeg ved næsten, hvad alle andre hedder, uden dig.
Men det skal du ikke skrive på liven, for, selvfølgelig, hvis du ikke har lyst til det. Det kommer. Ja, hallo, hvem er du? Hej Emma. Vi har lige snakket om priser og sådan noget, og vi har slukket for kommentarerne igen, fordi jeg blev svinet til igen her i morges. Vi har hygget os rigtig meget, mig og Palle og Sommerfugl, og Christina var her. Vi har fået en ny subscriber, som jeg har sagt til folk, de skal subscribe for at kunne kommentere. Christina subscribede sgu, så hun var her, men hun skulle ud med sin hund. Men vi har siddet og hygget os. Ingen negativitet eller noget som helst. Vi har siddet og snakket om priser. Så har jeg reddet senge, mens folk de har kigget. Og det har været simpelthen så hyggeligt, mand. Og så har jeg fortalt, at så snart jeg får løn, så følger jeg min telefon med 5G igen, og så vil jeg vise jer rundt. Nu tror jeg, at min mor er hjemme igen. Hun skulle til frisør. Så det vil sige, at vi skal ind i mit værelse igen. Men jeg har stadig kigget nogle gange på, hvem der kigger på min live og blokeret, hvis jeg har set færinge. Har hun ringt til dig? Nej. Og hun var der. Var hun det? Ja, men hun kommer efter, og hun skulle ringe til dig. Og så hun kunne prøve at ringe til dig efter om 3 minutter eller også. Og hvad sagde hun? Hvad sagde du? Hun siger bare, at hun får frisør, da siger hun ja, der skal hun se, om det har lov til. Ja, men jeg har været så sagde du svær noget. Ja, jeg vet, hun er jo bare glemt tøyene, jeg vet ikke. Ja. Og du rakte du i det? Ja, skulle komme efter om nogle minutter. Og når snakkede du henne? Jeg minnes det ikke. Kostet hun var færdig eller? Hæ? Kostet hun var færdig eller kostet hun var Korsen verje. Ja, hun er blevet meget fin efter frisøren. Hvad siger du? Tror du, at du har papir med? Ja. Jeg kommer lige på igen. Sådan, Sille! Ej, hvor er de fede, mand. Ja, har du set vores badge? Kig på det gule halløj ved siden af dit navn. Det plejede at sige SUB. Kan du se, hvad der står nu, Sille? Where are the glasses? Ja. Lige præcis, Arnold. Yes! Jeg har forandret det. Det er meget bedre, lige præcis. Man bliver lidt forvirret med det sub der. Sub, det kan betyde alt. Altså det kan betyde Subway, Subaru. Så der bliver man lidt forvirret med det sub, halløj. Eller Subi Whoopi. Selvom det ikke er et ord, der hedder sådan. Jeg har lige fundet på det. Så. Hej Ingeved.
Hvad så? Hej Emma igen. Emma, nu må du subscribe. Så får du det der badge, der står TIFF. Selv år inde I ved har det nu. Jeg har lige opdateret det. Nu står det TIFF i stedet for SUB. Ja, hvordan fuck subscriber, man? Det er et godt spørgsmål. Yes, you are cute, Ingeved. Vi har fået flere klistremærker. Det der er vores klistremærker. Hvordan subscriber man? Altså... du trykker på... Tryk på stjernen. Så burde der kunne stå, at du kan vælge mellem... Hej Belle. Du må også subscribe, Belle. Se her, det ser sådan her ud. Så trykker du på den stjerne der. Så vælger du det der. Okay, så, men når du får mulighed igen, så burde du tænke på det. Vi har mega søde klistremærker. Nå, nu vil vi prøve at tænde for kommentarerne igen. Eftersom der ikke er så mange. Men så snart der kommer mange mennesker ind igen, så slukker vi igen. Så snart der bliver skrevet grimt. Ja, okay. Troublemaker. You are whistling. Wow, Arnold. Someone is bored. I can tell.
Du kan ikke komme her, for så kommer alle vejen og siger, Annika, ja. Er I forlovet? lol. Hvornår skal I giftes? Har I ble på? Og jeg har fået nyt lærk. Jeg har fået nyt læren. Roses. Yeah, it is kind of funny. Hvorfor skriver du engelsk? Jeg siger bare fordi du vil komme her, så folk kan spørge det der. Du er sjæl. Men takk som løyes. Queer røsk. Jeg er en løve. Hvad snakker du om? If you guys are gonna start again, we'll just turn off the comments again. It's that simple, because we have the control. Hvis I ikke opfører jer ordentligt, så slukker vi det bare igen. Det er os, der har magten, så... Ja, Arnold. Hvorfor fanden er... Vi er forfærdelige, Arnold, så vi glemmer. Allerede glemt, hvad jeg lige har sagt. Jeez. Det må være en ny rekord. Ja. Nå, men Arnold, hvis du keder dig, så... Hvis der er plads her. Det ved jeg ikke. Det må han finde ud af. Jeg har lige sagt, at han kan godt komme, så nu må vi se, hvad han siger. Så siger han, hell no! Arnold, vi har brug for den fucking telefonholder, mand. Jeg skal være... Mand. Flower. Så, nu er mascaraen væk. Don't make me turn off the comments again. I will fucking do it. If you guys can't find out to be fucking a human and treat people with respect, treat people the way you want to be treated. Slay girl, lige præcis, mand.
Jeg er 27. Hej. Ja, Sibyl. Altså. Bilen kan sikkert se os. Mommy. I ain't your mama. Hej Zenia. Velkommen til. Hej, hvordan går det, Zenia? Hej. Jo, det går nogenlunde. Vi har stadig ikke fået valen, så det er lidt øv, men vi giver ikke op. Hej, Lærke. Jeg har det fint. Eller som jeg sagde til Zenia. Nogenlunde. Slay girl. Slay girl. Slay girl. Slay girl, roses. I mean roses. Roses. Facelift. Arnold. Du har brug for facelift, Arnold. Nej, jeg laver show. Jeg laver show. Ooh, I just died in your arms tonight. Hej Moxie. Kunne du tænke dig at sende mig en val? Lol. Jamen det gør ikke noget, hvis man er min største fan.
Og vi har prøvet at få den i 18 dage nu. Det er den der. Så sådan er det jo. Så mangler min telefon strøm igen. Jesus Christ. Jo, jeg vil også være glad for 500 kroner. Det er slet ikke det. Det er slet ikke det. Ja, Arnold. Jeg har også lidt der. Jeps. Den var ny. Du ligner en anden. Okay? Quack, quack. Anne er søde, så... Roses. Moin. Roses. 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 Hej Andreas. Espresso. What else? Meow, meow, meow.
Meow. Finger art, finger art, finger art, finger art, finger art, finger art. Jeg er bare mig selv. Prøver ikke at være smuk. Du er sur, men du vil gerne have en banan, og du mangler briller. Gættede jeg rigtigt? Hej, Jose. Jeg ved det sgu da ikke. Music, play. Music makes you lose control. Music makes you lose control. Music, play. Music makes you lose control. Music makes you lose control. Music, play. Music makes you lose control. Music makes you lose control. Music, play. Music makes you lose control. Music makes you lose control. Music, play. Music makes you lose control. TikTok, we are on. TikTok, we are on. TikTok, we are on. TikTok, we are on. Milking the cow, yeah, man. Yeah. Espresso, what else? Espresso, what else? Espresso, what else? Espresso, what else? Det glemte jeg alt om næsten. Det var sjovt. Thank you so much for joining my team. Welcome to TIFF Team. Team Bracelet! Eller som Arno siger, Team Facelift! Ja, Arno, altid, hver gang. Hver gang, Arno. Hver eneste gang, Arno. Jeg sender bare til alle vennerne. Er du sikker? Hej. Jeg er fra Færøerne. Du hygger dig, Sabrina, hva'? Du hygger dig sgu. Jeg sender desværre ikke live med folk, desværre.
Han gik i går. Hvorfor siger du Nej, der er ikke plads til ham. Eller vi har i gæsteværelse, men han arbejder om midt i ugen. Hvis han skal sove her, så må det blive en weekend. Og i weekenderne er jeg altid hos min kæreste. Ja, Anders snakker også som i fucking valg, så at sove sammen med ham, nej tak. Vi har prøvet det en gang. Vi har sleepover. God kraftet med fucking nej, mand. Først så begynder han så... Og så bliver det bare... Og jeg tænker bare, what the fuck? Det er nogen, der bliver skudt her, eller hvad? Altså, han starter sådan virkelig stille og roligt, og så bliver det bare... Oh my god, man. Fucking hell, man. Så nej, du. Du er sjov, jo tak. Hej Malik, nej, jeg er ikke nogen queen. Ikke før du har sendt den valg der, så er jeg queen. Den valg. Er du træt? Jeg er altid træt. Tak. Thank you for joining my team, Malik. No, I'm only the queen when I get the whale. The whale there. And the gift gold. That's when I'm the queen. Hi, Mads. Hi, Jose. My day was fine. Min dag har været god. My heart, it burns. My heart, it burns. My heart, it burns. Tak, Sabrina. My heart, it burns. Hvorfor er jeg så træt i dag? Det ved jeg virkelig ikke, du.
2025, love. Hey Malik, can you send the whale? You will be my biggest hero if you send me the whale. Anna halsar, halsatch. Where Anna? Oh, never mind. Halsatter. Ja, jag vet inte hur mycket tankar om det. Team bracelet. I just wish there were more English people instead of all these Danish people, because, I don't know, people have been really mean to me the past days. I've sent live for 18 days, and I'm pretty sure if I was in America origin, I would have gotten the whale by now, because no one has sent it yet, and I know that Americans, they love to give and they love to help, just as I love to help others as well. So, it's just annoying sometimes. No, I'm not gonna let them win. Why should I? There shouldn't be, people should know how to treat other people with respect. If I stop, then it just means that they win again. This is gross, then stop watching. I'm from Faroe Islands. But I'm not letting them win. That's not the right thing to do. I am very strong because I'm still here, so. Just to this point, it's just annoying. I'm not sad, it's just annoying.
I just did. I'm from Faroe Islands. Hi, Kai. God aften, Wallo, Faxe. Ja, det er fint. Hi, Amber. Hi. I guess. Well, I recently started streaming on TikTok. I used to be a streamer on Facebook. I live in Faroe Islands. There were a lot of Danish people following me at that time when I was streaming on Facebook. So there are a lot of people who recognize me from there. And they have put me through a lot of shit, to say it that way. And like ever since I started live on TikTok, there has not been a day where they haven't said anything mean. Like, this is day number 18, and I'm still going strong. I've just been trying to be myself and entertain and show people that it's easy to just be yourself. I'm definitely not getting the support. I have fantastic mods, that's not the issue, but it just gets really, really tiring. And people come in saying that I'm not worth gifts, telling people not to gift me, saying it's a waste of money, especially the whale that I have in my gift goal that I've been trying to get for 18 days, and I still haven't got it. But my favorite creator, he keeps telling me to keep going, keep trying, and I will get it. I just don't believe it at this point.
and I just don't really know how much long I can take it, because it's just tiring. I'm just tired at this point. I don't know. I don't cry over that. I'm just tired. I'm just very, very tired. Like the negativity, it drains me. I think that's why I've been so tired lately. Tack Flyer. Thank you, Flyer. I don't even know what I was thinking. What the fuck was I thinking? Just because I saw other streamers live being happy and them having happy viewers, I don't know why I thought I could get that. Also, these streamers getting these huge gifts, seeing them react, and I don't know why I thought I could get that as well. I really don't know what I was thinking. I have no idea what I was thinking, because I can't get there. I can't get there. I can't get there. I'll never be as good as all those others. There's always going to be something in the way. The biggest gift was I got an octopus yesterday, and I literally cried because it was so nice of him. But at the same time, I kind of feel bad that he spent his money on me. But he said that he didn't need that money, so. But the most gift I have been wanting and wishing for is that stupid fucking whale and the gift gold. And people think, I don't know, sometimes I just think of my dad when he passed away in 2023, and he loved whales. I love whales. The last thing my father saw in the nature were 2 dolphins. So sometimes I feel like, I don't even know. Maybe I'm just stupid. I just have these weird thoughts. I'm sorry. I just have these weird fantasies sometimes. What do you mean for no reason? I mean, I don't know if there are reasons. I mean, I've just been following so many creators for a long time before I myself decided to go live, and I just dreamed that could be me. So I don't think I'll get there. And it's probably because of how I look.
guess I just wasn't. I just guess I'm not strong enough as I thought I was. Because I thought I could handle it all. But I don't think I can. I really don't think I can. Because having to turn off the comments because people can't write nice to me, I just think there shouldn't be a reason to do that. I just wish I wasn't so ugly. I don't know. I am det er i orden. Det skal du også have lov til. Jeg ved ikke, hvor meget mere jeg kan klare af mig. For at være helt ærlig.
Det der live, halløj. Eller det her live, halløj. Jo, tak. Hej Katrine. Ja, godt. Man får den valg at blive skuffet hver eneste dag. Altså det tager mig lidt ned psykisk. Ikke kun det, men også haters. Og det, jeg ved ikke om det er måske lidt for meget for mig. Jeg vil heller ikke være til at plage nu. Men min yndlingscreator, han sagde, at jeg skulle prøve at blive ved, og jeg skulle nok få den. Men sandheden er, at jeg gider ikke mere.
Hej Annie, hej Bjerg. Ikke helt. Hej Emma. What do you mean, Jason? Jesus Christ. Hej Kira. It's actually true, Jason. It is actually true. There's nothing wrong with that. I don't know why. It seems like such a stupid wish. Like people can just be thinking like it's just a gift, you know? Calm down. Nej, jeg har ikke sagt noget, men Jason har lige afsløret det. Valen i giftgård, som han skriver om. Det minder mig om ham. Altså min far. Jeg har ikke givet at sige det, fordi så kommer folk altid og siger, du bruger din far. Det har intet med sagen at gøre. I promise I will send that whale.
just hard to stream with all the haters, Jason. I just don't know if I can handle it anymore. And I kind of feel like quitting. Because it's been 18 days. And I don't know. I feel useless at this point. You've done so good. I could do better. You're grieving, it's normal. So but the longer I keep it there, the more my hope just kind of gets destroyed because nobody sends it. Change the goal for now. But no matter what I change it to, nobody's gonna. I mean, the big gifts. I don't know. It's just me being stupid. I don't know. I'll let you know when I have my allowance. Then you put the gift goal back.
I wouldn't even know what to change it to, because no matter what I do, I'm gonna go to the bathroom.
Oh, what did I step on? I am back. Oh. I stepped on chocolate, I think. Oh, jeg scroller lige op. Oh, thank you, Jason. Thank you. Jason has just messaged me in privately, and he wants me to read it out loud. He says, my father died as well 3 years ago. No. Oh, sorry. One second. Okay. My father died as well 3 years ago. He was a hunter. He absolutely loved bears. For Christmas, my grandma gave me a crystal bear to remind me of my father, and that is why I understand your obsession with the whale, because it reminds you of your father. That's why I understand you. Thank you, Jason, and I'm sorry to hear about your father as well. And I'm glad somebody understands, because I've been thinking that I sounded stupid. But I will do as you say. I will change the goal. Hvornår spiser vi aftensmad? Jeg tror, vi er sulten. Jeg skal lige spørge min mor, hvornår vi spiser.
Thank you, Jason. Oh my god, thanks for the corgi. You're so sweet, she really deserves the love. I have to go. Take care, Tiff. Okay, we are gonna eat dinner. So I'm gonna log off for a while. My phone needs charging. So I'm gonna go off so I can cool down. And then I'll be back on. Then we won't be sad, okay? Promise.